Hej YouTube. I dag vil jeg lave en Minecraft video. Jeg ved godt, det er den første, og I tænker måske, okay, han har allerede bebygget sig et lille hus og sådan noget, men det er simpelthen bare fordi jeg har, eller den første jeg lavede, der fungerede lyden ikke helt optimalt, så vi har lige været inde og ændre på nogle indstillinger, så den kom til at fungere, så I rent faktisk kunne høre mig. Jeg ved godt, at lyden er stadigvæk ikke helt optimal, men det må I lige leve med, indtil jeg finder et bedre videoprogram, eller indtil jeg bliver stor nok på YouTube til, at det kan svare sig at købe et program. Og så ved jeg godt, at der er mange, der vil sige, at det kan svare sig at købe det med det samme, så lyden er helt optimal hele tiden, 100% og alt det der. Det er muligt, men I må lige leve med det her. Og i dag, der vil jeg primært lave videre på mit hus. Ja. Og det her, det er altså de første mineraler, jeg har fundet. Yeah! Så han godt nok bare kul, men yeah! Og ja. Det var da egentlig en rimelig stor kul over. Jeg tror måske vi ændrer planerne lidt, så det her det bliver dagen, hvor jeg starter på min mine. Og så starter vi den her. Og jeg laver sådan en mine, som nogle af jer måske kender, måske ikke. Ja. Og når du har bygget 4 rundt, så tager du, eller når du har bygget sådan rundt i en ring, så det passer, så det mine bliver pænt. Det skal helst være rundt i en ring, hvor der eller firkant, hvor der er lige mange på hver. Ved mig har jeg valgt, at der er 4 rundt hver. Og så graver du bare ned midt i.
passer det. Skov har ikke noget brug til. Ej, det er faktisk nok lagt på det. Ja, nu har jeg højt fået bygget 2 pickaxe mere. Og princippet med den her mine, den er meget enkel. Det var den første mine, jeg nogensinde har lavet i Minecraft. Og den har så blevet ved med at kunne huske, hvordan man laver. Det er simpelthen et meget enkelt princip, det her. Så bygger du bare hele vejen nedad. Den kommer vi tilbage til lidt senere. Og en ting, man ikke skal gøre inden på en server, har jeg haft sådan min her i et hus, hvor det var, at den bare var til at gå til. Sådan lidt ligesom her. Så den var rigtig dyr, og så kom jeg nogle gange til at falde ned og miste alle mine ting. Og det tog rimelig lang tid for at falde derned. Så det vil jeg fraråde kraftigt. Så skal vi nu se. Jeg håber på, at det var blevet en aften og så en nat. Så kommer der en monster, men det gør der alligevel. Og I må undskylde, det lægger lidt. Min computer har lidt svært ved at trække det hele. Og det må I leve med. Og jeg har lovet mig selv, at mine videoer de skulle blive alt for lange og kedelige og sådan noget. Så jeg vil til at sige farvel. Og ja. Farvel. Håber I vil nyde mine videoer. Og skriv endelig ned i kommentaren, hvis der er noget, jeg kan gøre bedre. Eller hvis der er noget, I gerne vil have, jeg skal gøre. Farvel.